Det er altså ikke lykkedes endnu at få fat i den her Huge Lucky Cat. Uanset hvor mange Robux hverken, eller både Mixer og jeg har brugt på den, så er det altså ikke lykkedes os endnu. Jeg ved, det skal nok lykkes os at hatch den på et eller andet tidspunkt under hele den her update, hvor de er tilgængelige. Men jeg gad godt at have den nu. Så i dag der hopper vi over i Trading Plaza for at se, om vi kan trade os til en. Og vi har altså nogle idéer om, hvad vi mener, den er værd. Lad os se, hvad alle jer derude mener, den er værd. Husk lige nedenunder, der er altså link til både Second Channel, men der er også link til Roblox-gruppen, hvor du har mulighed for at købe noget merch ind. Og så er der også link til Geek, hvor du har mulighed for at købe vores rigtige merch, som jeg ved, mange af jer derude allerede har købt. Og mange af jer derude har også allerede fået fat i det og sendt billeder. Tusind tak for det. Bliv endelig ved med at smide det ind på Discord. Det er virkelig fedt at se. Husk at se videoen hele vejen til enden, for der er også mulighed for at se, hvem der bliver dagens subscriber, men du får også at se, om det lykkes os at trade os til en Huge Lucky Cat. Og dagens subscriber, det kan du altså kun blive, hvis du subscriber. Det hjælper altid at like, og så tag lige og smid en kommentar, så er mulighed for at tage dit navn og kyl op på skærmen. Og så er jeg også mulighed for at give shoutout i nogle af de andre videoer, så husk altid at kommentere, ikke også? Vi hopper over til videoen nu. Mixer? Yeah! Hvordan går det med din mastery? Jeg satte faktisk min computer til at være FK her i går. Ja. Og lidt længere tid end det, der egentlig var tiltænkt. Fordi så står jeg op i morges, og så går jeg over, og så står den jo åbenbart stadig FK. Og det var ikke lige planen. Fordi nu det højeste man kan være, det er level 99 i Golden X Mastery. Og det er jeg ramt. Sådan. Men jeg tror altså, jeg havde været i meget højere level. Nå, fordi den har stået ekstra lang tid. Ja. Men det er kun æg, du har stået og åbnet, eller hvad? Ja, lige præcis, og det var også derfor, jeg gad ikke at have den skulle stå hele natten med den. Nej, men, altså. Men der er jo, altså, det du kan gøre, yeah. Det er jo, og det ikke, betyder ikke nødvendigvis, at man når i mål, men det er det, som jeg gjorde, det var, at jeg satte den over for åben. Jeg har i Mastery almindelig æg, den manglede jeg, så jeg satte den over til åben almindelig æg. Siger du, at der er en smartere måde, jeg kunne have brugt min computer på? Ja. Det siger jeg, så lyt efter. Ja. Så det du gør, det er, at du sætter den over i spawn-området for at åbne almindelig æg, for eksempel. Det er jo det, det næste, du skal tælle. Mm. Så går du over i for eksempel Ocean World, og så sætter du den bare FK til at skal åbne kiste, og du sætter en hunds masse boost på, fordi der er jo også en boost mastery, som er, at du bruger boosts. Så det sætter du dem bare til, at jeg skal stå og fyre af hele natten, mens du står og hatcher, ikke hatcher, du står og hatcher i Spawn World, men du står og knuser kister i Ocean World. Der kan du godt gøre begge dele. Så det du kan få okay. ud af det, er ud over Rainbow Coins, så kommer du altså level op i chest, og den er så irriterende at komme op i, fordi ligegyldigt hvad for en kiste du bruger, det er derfor jeg stopper den her lige nu, ligegyldigt hvad for en kiste du bruger, så får du 75 XP. Okay. Så der er altså et stykke vej. Så det jeg gik efter, det var at sige, nu skal jeg have noget på boost-delen, nu skal jeg have åbnet æggene, nu skal jeg have loot back, fordi det får jeg også ved at stå ved AFK ved en god kist. Og så har jeg altså kunne slå 1, 2, 3, 4 fluer med et smæk. Okay, ja. Det er pænt godt. Men der er lang vej. Altså. Ja, det må der være. Jeg så lige, at de her små kister, der er her rundt omkring, de giver åbenbart også 75 XP. Så de små, dem herovre giver 75 XP. Ja. Altså det. Nu skal jeg lige se, hvor du er hen. Du er helt hernede, ikke? Ja. Nej, du er her. Der er du. Ja, ja det, eller vi ved jo sådan set ikke, hvor hinanden er. Nej, for mig der er du over ved den store kiste. Men jeg kan se, når jeg kigger over på skærmen, over på din skærm, så er du i det her område. Ja, lige det præcis. Det er altså en sjov glitch. Ja. Men det er nemlig rigtigt, det er ligegyldigt, hvilken kiste du tager. Det er bare nemmere ved en større kiste, og så står FK. Og så er der jo den her mulighed for, at du altså også kan få lootback, som vi snakkede om i sidste video. Og hvis du så smider et par boost på, ja. Så får du også boost mastery. Men du kan altså kun lave den der, hvis det er sådan, at du tager et æg, og begynder at åbne det i FK-tilstand i en anden verden, end den du er i. Åh. Oh. Så. Så hvor skal jeg hen og åbne her? Skal det være i sådan Tech World eller sådan noget? Nej, altså jeg vil jo anbefale, at du åbner æg i Spawn World, fordi at æggene giver samme XP, uanset om det er dyre eller hvad det er. Så hop ned, og så åbne det billigste æg. Og så, medmindre du også mangler en masse til Pet Index, så kan du lige så godt, når du sidder ved computeren, så kan du lige så godt gå efter at få åbnet lidt forskelligt. Men står du AFK hen over natten, så tag det billigste æg, der er, og så tag til en anden verden. Det kan du nemlig teleportere til bagefter. Men, Mixer? Ja? Vi skal lige se, om ikke godt vi kan trade os til en Lucky Cat nu. Så lad os tage Trading Plaza. Okay, så lad os prøve at så smide noget tekst på.
og fortælle folk, hvad vi er ude efter. I'm offering, I'm looking for a huge lucky cat. Huge lucky cat. Oh, og der står nummer 93 ud for mit navn, kan du se det? Hvad? Jo. Are you pro? Oh yeah. Oh yeah. Hallo, er der nogen, der har en... I look for all huge pets. Ja, okay, same. Huge. Lucky cat. Anyone? Ah, der er en, der siger pet, please. Eller please help. Ja, selvfølgelig. Naturligvis. Naturligvis. Bare trade mig, så får du alle mine huge pets. Please trade. Der er så ikke en, der har noget. Og... her er der en, der har en ice cream cone. Den gad jeg godt at blive fri for. Tak. Hvad har vi her? Altså, det er ligesom, om de ikke rigtig ved, hvordan en huge lucky cat ser ud. Ja. Only huge lucky cat, please. Don't offer trade if you don't have it. Og så retter vi lige alle de stavefejl, lige lavet der. Sådan der. Can I have one huge? Nå, jamen når du spørger så pænt. For index. Yeah, right. Det håber jeg ikke nogen af jer hopper på derude. Heller ikke. Du ryger også bare ud til siden. Og du har vist forsøgt før. Ja, det er en farveler. En farveler. Der er faktisk to her, der har sådan en huge cupcake. Jamen, cupcake, den har jeg. Ah. Det er huge lucky, jeg er interesseret i. Yeah. Fordi det der er med en huge cupcake, det er jo, at den kan vi alle sammen få. Det er bare et spørgsmål om held, fordi den kan hatches fra gifts, som er konstant, altså noget, der altid er i spillet. Det er lidt anderledes med en huge lucky cat, fordi den skal man bruge Robux på. Og der synes jeg bare, at jeg allerede har brugt en hel del, men jeg har ikke fået noget. Ved du hvad, jeg prøver altså lige en ny trading plaza. Anyone got a huge lucky cat? Don't trade me if you don't have it. Sådan. Ja. Jamen det er fordi det er ligesom om folk bare siger, jeg har sådan en dark matter 404 demon. Ja, men det var ikke det jeg spurgte efter, vel? det er så rigtigt. Det er så vildt ud med alle de der huge pets der. Der er simpelthen en her, der indrømmer, at han har duplikeret noget. Okay, nice. Ja. Det er da simpelthen super nice. I sell huge cupcake for 3 HPC. Nej, tak da. Det forstår jeg da godt, at han gerne vil have. Jeg undrer mig bare, fordi det er den, man kan få i de der gaver der, ikke? Men prøv at se, hvor mange der egentlig har den herinde. Der var også en før, der havde den, men som smuttede. Men der er to der, og du har en. Skal vi lige prøve at se, hvad han siger til den her trade? Han har ikke sagt ready. Vi kan lige prøve at sige ready. Og så se, hvad han siger. Det er en huge festive cat, jeg tilbyder. Ah. Ja, fordi stadigvæk, jeg ved godt, at den er helt ny, den her. Der er ikke så mange, der har den. Men det er altså en... En huge festive cat kan du ikke få mere. Den anden kan du få for evigt. Det er rigtigt. Det samme gælder en huge hacked cat. Ellers tak, du. Dem der bare byder en masse exclusives. Nej tak. Så er spørgsmålet bare, ved du hvem det var der skrev, at de havde duplikeret? Det er bare, nu skal man jo passe på, hvis nu han siger ja. Og det kan jeg ikke huske. Vi lige prøver at se, hvis jeg siger ja, hvad siger han så? Han siger intet. Super, vi skal videre. Vi har ikke tid til det der. Han siger intet.
Ja, det bliver et nej tak herfra. Vi prøver lige at skrive en gang til, at anyone got a huge lucky cat, don't trade me if you don't have it. Og så er der en, der trader mig. Det er Gris 165, og Gris 165 har intet. Mr. Beast, det er ham, der vil have tre huge festive cat. Han kan få ja, en. Ja. Og så vil vi sige ready. Ja, det var så sjovt, fordi jeg smed min huge cat ind, den der, som jeg fik af dig. Mm. Ikke fordi jeg vil trade den nogensinde, men bare for at se hans reaktion på det, og han trykkede ready på under et sekund, da han så den. Okay. Så sjovt. Ja, der var han bare som med det samme. Ja. Nå, der er altså nogen, der har nogle fede huge pets. Nice. Som jo selvfølgelig gør, at man er ved godt mod og tænker, jeg vil altid kunne få... Lad os prøve at se, hvad siger du til en huge gargoyle dragon? Den er... Okay, den siger han ja til. Jamen, så tager jeg... Nej, han cancel. Nå, okay, det er. Det er sådan set fair nok. Og nej, tak til alt det der. Gris 165. Hvad siger du? Hvad har du? Du har simpelthen 252 millioner gems. Woohoo! Nej, hvor dejligt. Det er meget jo. Ved du hvad, det ser... Are you kidding me? Prøv at gøre lige sådan her. Så er han godt klar, så skal okay, der lidt mere okay, til. Ja. Det er sjovt. Nika, hvad har du? Okay, du har simpelthen en huge gargoyle dragon. Og du kunne garanteret godt tænke dig en huge forest wyvern for den. Eller hvad? Teknisk set er de det samme værd i Robux. En huge forest wyvern er bare mere sjælden pt. End den anden er. Lad os lige se. Der findes 4.755 af en huge forest wyvern, men der er ikke tal på en huge gargoyle endnu. Det er altså også lidt mærkeligt, der ikke er det. Er det ikke det? Jo, det synes jeg også. Fordi det er jo lidt med til at bestemme værdien af dem. Ja, altså, der er jo nogen, der snakker værdi derude, men ja, jeg giver dig ret. Okay, hvad siger du til en huge forest wyvern for en huge cupcake? Vi siger ready. Han siger ikke ready, eller hvad? Det ser ikke sådan noget. Nej, det gider jeg ikke at vende på. Jeg tror bare, vi hopper over til dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Mathias Majgaard. Prøv lige se alle de smileys, han har smidt ind. Mathias, han siger, at han er ved at eksplodere over at se min video, fordi det gør ham så glad. Og ved du hvad, det gør mig glad at læse. Og som I kan se, så skiller Mathias også en lille smule ud, og det gør han, fordi han er medlem på kanalen, og det kan du altså finde link til lige nedenunder, hvis du også har lyst til at være medlem og skille dig en lille smule ud og støtte en YouTuber, som i det her tilfælde er mig. Jeg glæder mig mega meget til at se dig i næste video, men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.